Med fremtiden som nabo er overskriften på den årlige Next-udstilling fra Innovation Lab i Aarhus. Next-udstillingen, der kan opleves i Aarhus Festuge, den handler om alle de her teknologiske nyskabelser, der venter lige om hjørnet, og måske bliver en del af vores dagligdag om ganske få år. Og velkommen til dig, Preben Meyer, direktør i Innovation Lab. Du er jo manden, der har glæden her af at kunne kigge ind i krystalkuglen, og du har taget spændende sager med til os i dag. Og der kommer til at ske flere ting herinde i studiet, så jeg tror lige, jeg fjerner lige den her flotte plante. Ja, man kan jo sige, at hvad har et stykke flamingo, 2 ølglas og en kakerlak? Ja, det er overskrifterne for det, vi skal snakke om. Hvad har det med fremtiden at gøre, ikke? Ja. Og, jeg tror lige, jeg holder den her op her. Ja, pas på, den ikke farer i benen på dig. Den er så rimelig aggressiv. Ja, bider den? Nej, det gør den ikke. Okay. Den har et lille mærke på hovedet, hvor der står E. Ja, det er rigtigt. De her ting er ting, der er... Vi har i øjeblikket 5 udstillinger i Next-regi, 5 forskellige steder i Aarhus. 2 af dem i Bruuns Galleri, og de andre steder i Aarhus Centrum. Det der lille fætter der er en del af en robot, og det vil sige, at den styrer faktisk en robot, så nu vil jeg blive rigtig gladere på vej ud af dåsen der, ikke? Så lige om lidt, så skal vi se at ligge og fange nede på gulvet. Den styrer en robot, den sidder i toppen af en robot, og det vil sige, det er jo så et studie i adfærd. Det vil sige, hvordan agerer den. Den sidder på en lille golfkugle, og så kan den faktisk køre en robot rundt. På en golfkugle? Ja, som roterer, altså som kan køre, ikke? Ja. Og det vil sige, at på den måde kan man så studere en ret lav form for intelligens, kan vi vist godt sige, uden at fornærme Kret alt for meget, og blive klogere på et eller andet sted ned i retning af noget, der kunne blive kunstig intelligens plus robotter, ikke? Det vil sige, det kan man altså få demoet og se direkte live, hvis man går ned i Bruuns Galleri. Så det er altså ikke kakerlakken, der er nogen ny opfindelse? Kakerlakken er en af mange. Vi har cirka 10 Madagaskar-kakerlakker. Sådan en som den er cirka et år gammel, og den er meget fredelig lille sjæl. Det viser sig i øvrigt, at de er meget forskellige i deres adfærd. Altså nogle er helt fremme i skoen, andre er mere laid back, så der er personlighed ved kakerlakker. Folk med særlige kakerlakpræferencer, de kan studere det nærmere her. Skal vi ikke sige det? Kan de, ja. Og så vi skal også se noget med en ølrobot, og jeg ved, den kræver lige lidt opstilling, så måske skal vi blive en assistent lige om. If you could bring the robot, because mens vi venter på ølrobotten, så kunne vi så snakke lidt om det her. Det er næste, du er med. Ja, fordi det her, det ligner jo, og nu kommer så en robot ind på scenen. Som vi taler om lige om lidt. Et øjeblik. Ja, den skal lige varme op. Ja, thank you. Se, det her, det ligner sådan et stykke af det der elendige flamingo, der flyder rundt ude i naturen og havet og så videre. Men det her, det er virkelig nedbrydeligt. Det vil sige, det er lavet af overskuds, altså korn, af restprodukter og af svampefiber. Det vil sige, det her, det kan du formentlig spise med varm mælk på, hvis du skulle have lyst. Det smager nok ikke særlig godt, vil jeg sige. Men du kan også smide det i din kompostbunke. Og det vil sige, i stedet for flamingo, som tager flere hundrede år med at blive nedbrudt. Det er meget let materiale. Ja, det er det. Og det har akkurat de samme glimrende egenskaber som flamingo eller polystyren. Og så er det altså bionedbrydeligt, så du kan spise det, og du kan putte det på kompostbunken. Så det er simpelthen et nyt emballageprodukt? Det er et nyt emballageprodukt, og det kan du se sammen med Tesla og en hel masse andre spændende ting, og nu hopper den sgu op af æsken lige om et øjeblik. Jamen, det er jo... det kan du se i Rådhusparken, der kan du også se en super sportsvogn og nogle andre grønne produkter. Og tanken lige for at repetere det med den her, det er, at det her det er en emballage, som er nedbrydelig. Nedbrydelig, den forsvinder af sig selv. Det er ikke noget, der ligger i vejkanterne af vejgrøften. Eller ligger og sejler i århundreder. Nej. Så det er en del af nogle af de spændende nye ting, der sker på det grønne område. Yep. Og så er der den, man kan sige, mens kakerlakopfindelsen der måske kunne synes en smule overflødig for nogen, så taler vi jo her om en meget vigtig opfindelse. Ja. Now we need the assistant here. Som ligesom alt muligt anden ny teknologi lige kræver lidt øvelse at håndtere. Ja. Og det er en af de engelske projektmedarbejdere, som er inde og hjælper til. Vores ven her, han kommer fra England, og han flytter sig, if you go out again, so the audience can see, then we'll see if we can get it to operate properly. Now we can. Se. Den der kakerlakrobot, den er måske knap så nyttig i almindelige husholdninger, men den her, den er jo simpelthen hvad et hvert hjemme burde have. Jeg er sikker på, Søren han har allerede købt en. Altså det vil sige, at det vi har gang i her, det er jo simpelthen en robot, som hælder fadøl op. Og det vil sige, den kan ikke drikke det vel? Nej, det har vi ikke set endnu, at den gør i hvert fald. Sådan skænker et glimrende glas engelsk øl, det er så Heineken lige nu, fordi vi løber tør for engelsk øl, men sådan en half pint, der klarer den lige nu her, mens vi sidder her og snakker. Altså det må da være et hit
i enhver husholdning. Så det er en ølrobot. Og så er tanken jo, at der er jo hjul på, den skal vel fragte glasset et sted. Nu har vi, ligesom vi lige har holdt den lille fætter nede i buret, så holder vi den her midt på bordet, men den kan tøffe rundt i lokalet og se, hvem der ser tørstig ud, og så kan den så skænke et lille skænkeglas fadøl her. So now it's overrunning here. Jeg tror, den er ved at være klar. Man kan sige, det er vel en genre. Vi er inde på noget med robotter her. Er det en... er det ved at skumme over nu? Ja, den er meget rundhåndet. Ja. Den er skænket det her til dig. Jeg synes, det er nydeligt. Tak skal du have. Hvis vi nu skal være lige en smule seriøse, så fænomenet her, sådan nogle husholdningsrobotter, er det noget, du forventer, at vi vil komme til at se meget? Der er ingen tvivl om, at der sker utrolig meget på robotfronten i øjeblikket. Jeg må gå tørstig herfra. Fordi det, der sker, det er jo, at robotter er på vej til at blive forbrugerelektronik. Du ser støvsuger og alt muligt andet. Og du vil også se mere avancerede robotter, alle den her i løbet af en overskuelig fremtid. Du vil se robotter, der kan vende patienter i sengen og så videre. Vi har jo nogle andre spændende robotter dernede, som er en meget forbrugervenlig, mere seriøs robot, som kan programmeres til forskellige ting af almindelige mennesker. Altså det vil sige, med ført hånd kan du lære den ting simpelthen. Den er også nede i Buens Galleri. Hvad er det nye, der er sket på den teknologiske front, siden at man nu er i stand til at lave de her... Det der er sket, det er en kombination af, at der sker nogle spændende ting på sensorsiden, der gør, at robotterne... Det var kakelakken. Det var kakelakken, ja. Den er en af de initiativer i kakelakken. Ja. At sensorerne bliver billigere og billigere, og computerkraften bliver meget kompakt, og alt det her går simpelthen op i en højere enhed. Så det er sensorer, computerkraft, integration af enhederne, der gør, at vi begynder at se en bred vifte af forskellige former for forbrugerelektronik, og også mere seriøse robotter, som den der lidt større sag, som vi har nede i Buens Galleri. Og det skal vi lige repetere. Hvornår er det, man har mulighed for at opleve det kan man se hver dag om eftermiddagen fra klokken middag til klokken sidst på eftermiddagen. I Buens Galleri er kakelakken og nogle af de andre ting. Der er 2 udstillinger i Buens Galleri. Så er der oppe i Rådhusparken, og så er der i begyndelsen af Frederiksgårdsgade og nede i Kunstbygningen. 5 forskellige steder. Se det på Innovation Labs hjemmeside under Next. Det er råd hermed givet videre. Jeg siger tak for nu, og vi vender naturligvis tilbage igen i morgen kl. 20.00.